Flott å se deg. Hjertelig vel møtt igjen. Fint å få lov å dele Guds ord med dere. Før jeg begynner, så la meg bare få lov å si at jeg har lagt noen bøker på bordet der nede, rett bak. La oss se, jeg må begynne det riktige sted. Jesu gjenkomst, en enkel gjennomgang av Johannes åpenbaring i 3. opplag. Den er ikke dyr, og mange har hatt glede av den. Noen jobber med profetene og prøver å forstå dem. Her er en liten håndsrekning. Så sier Herren, en gjennomgang av alle de gamle testamentlige profeter. Den koster bare 129 kroner, men den er verdt mye mer enn det, for å si det rett ut. Og så inntar din himmelske arv en gjennomgang av Efeserbrevet i form av 40 andakter. Den får jeg stadig, det gjør jeg på de andre også, men jeg får veldig mange tilbakemeldinger på den, at folk er blitt velsignet av den, så se på den om det er noe for deg. Og så har jeg tatt med meg 2 til. Reidun, min kone, nå er det 2 år siden hun døde, skrev en lang rekke artikler i Agderposten, og vi utgav dem under titlen Stive underskjørt. En fornøyelig bok. Til og med baptistpastoren humrer når han leser den, så det er håp for noen hver. Så vær obs på den. Og så har jeg lagt også langt utover. Jeg har skrevet mine livserindringer i år, så hvis du vil vite litt mer om meg, så kan du bare kjøpe den der nede. Den ligger nede bak. Det var kveldens reklame. Jeg har ikke tenkt å si mer om det. Du får selv se om det er noe som interesserer deg. Vi skal snakke om 1. Korinterbrev. Og vi går rett på sak. Paulus er i ferd med å skrive brev til menigheten i Korint. Vi befinner oss i året 55. Og vi skal se i kveldens tekst at vi formentlig befinner oss rett før påske. Og Paulus skriver i slutten av brevet, han blir i Efesos til pinse. Så vi er altså i Efesos på slutten av den 3. misjonsreisen. Menigheten Korint ble grunnlagt under andre reise for 4 år siden i 51. Den sliter med mange og store utfordringer, og det er det du møter i 1. Korinterbrev. Det er virkelig et menighetsbrev som går inn på alle de ting som en menighet kan slite med. Sist snakket vi om selve grunnmuren, om det som er grunnlaget for hele menigheten, nemlig Kristi kors og Kristi forsoning. De første 4 kapitler begynner med å snakke om splittelse, men det viser seg ganske fort. Problemet ligger i dette at det er noen som vil nedskrive evangeliet og gjøre det spiselig, slik at man slipper anstøtet, korsets anstøt. Men det går ikke an, og Paulus gjør det veldig klart. Den eneste måten du kan bygge menighet på, det er å forkynne evangeliet og la det være grunnvollen. Ellers så lander du aldeles på jordet. På grunnmuren så skal vi denne gang snakke om hvordan er det å leve i hverdagen som kristen. Midt i et hedensk samfunn, som tilfellet jo er i Korint. I går var de selv hedninger. I dag så lever de som kristne midt i en hedensk virkelighet. Og det er altså Guds store risiko. Skal evangeliet ut til mennesker, så må noen forkynne det for dem. Og det er helt tydelig i Bibelen at engler er ikke satt til å være evangelister. De kan godt komme med godt budskap både til Sara og til Maria, men når det gjelder frelsens evangelium, så er det mennesker som må forkynne det. Tenk på Kornelius' hus. Englen kom og sa, send bud etter Peter. Englen kunne ikke hjelpe ham. Men det står veldig interessant i Apostelgjerningene 11, send bud etter Simon nede i Jaffa. Han skal tale ord hvorved du skal bli frelst. Du og jeg har muligheten. For kjenner vi Jesus, så har vi det ordet som kan hjelpe mennesker til frelse. Og derfor tar Gud altså den risiko at han lar sine disciple være midt i en dødsdømt verden, der den onde herjer for fullt, og der synden er sterkt til stede. Vi er kalt ut av den, vi er nye, men vi plasserer oss altså midt i det gamle, og det er en risiko. For det kan jo skje at ikke minst i Korint, nylig omvendte, så er det lett å falle tilbake i det man kom fra. De gamle venner, det gamle miljø, den gamle arbeidsplass og de gamle fristelser. Ikke vær så vanskelig da, ikke vær så firkantet. Kom nå og bli med da. Du kan da vel tillate deg litt du går, om du aldri så mye er blitt religiøs. Ja, vi kjenner det igjen. Og det er altså situasjonen for de kristne i Korint. De er fristet til å vende tilbake til det de kom til, og vi skal se at noen har gjort det. La meg endelig understreke. Det er noen som sier en gang frelst, alltid frelst. Det finner du ikke i Skriften. Jeg skulle ønske at det var sånn, men det er det ikke. Skriften viser tvert imot
Også den, som en gang er frelst, kan falde fra og miste det, som han en gang fik del i. Derfor skriver for eksempel Hebræerbrevet vældig stærke formaninger, for der er man i færd med at miste det, man kom fra, og der må råbes brand, for huset brænder. Se at komme ud i tide, ikke lad det fange af synden og af djævlen. Faren for frafald, vi skal se det i dag i kapitel 10, hvordan det gik med det Israel, som vandrede ud af Egypt. Det gik ikke bra, endda de blev så herligt frelst til at begynde med. Og derfor så trænges der korrektion og vejledning, og det er det, Paulus siger. Vi så sidst, han har fået besøg fra Korint, de har med sig brev, så både den mundtlige rapport og brevet gør, at han må svare på en lang række spørgsmål. Og i dag skal vi se svaret på nogle af de spørgsmål i de kapitler, vi skal igennem. Og det er helt rigtigt, Karl Tore, det er kraftig og saftig kost. Jeg var i Danmark for nylig og prægte over disse kapitler, og der var nogen, som blev vældig sinte. Så jeg er parat til at tage imod det, som kommer. De likte ikke, at jeg snakkede om synden så pas konkret. Det er ubehageligt, når man træffes. Vi så sidst i kapitel 3, at menigheden er Herrens tempel. Lad os gerne vende tilbage til kapitel 3 og se det, som står i vers 16. Ved der ikke, at der er Guds tempel, og at Guds ånd bor i dere? Der som nogen ødelægger Guds tempel, skal Gud ødelægge ham, for Guds tempel er hellig, og dette tempel er dere. Du og jeg er kaldt ind i et livsfællesskab med Kristus, som betyder, at vi er blevet Guds tempel. I kapitel 6, vers 19, endda mere. Ved der ikke, at kroppen deres er et tempel for den hellige ånd, som bor i der og som er fra Gud. Der tilhører ikke længere deres selv. Både fælles er vi tempel, Guds bolig, men hver enkelt af os er samtidig et helligt tempel, som den hellige ånd bor i. Og det betyder, at det er ikke ligegyldigt, hvordan du lever. Og det er vigtigt at sige i dag, for i dag hører du, jamen, alle bliver frelst til slut. Det går bra. Du kan bare leve, som du vil. Gud er nådig, og han er kærlig, og det går så herligt alt sammen. Løgn. Det er den gamle djævel, som er ude og prøver at bedrage, og som lykkes så alt for godt. Skriften siger nu ganske andet. Den siger, at du er kaldt ud af verden til et nyt liv, og vender du tilbage til det gamle, så mister du frelsen. Så alvorligt er det. Og derfor er det afgørende, at du er klar over, hvem du er, og at du indretter dig efter det, ordet siger. Vi så det i kapitel 1. Paulus skrev til de hellige, som er kaldt til at være hellige. Helligheden er både gave og opgave. Det er Guds gave til dig og mig, når vi bliver frelst. Men den helligheden, Gud skænker os, ønsker han skal omsættes i et helligt liv ved den hellige ånd, i Helligånden, i den hellige ånds kraft. Du og jeg er kaldt ind i en ny livssammenhæng, og det vil ytre sig. I 2. Korintherbrev 5:17 læser vi, hvis nogen er i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forbi, noget nyt er blevet til. Det betyder altså en ny skabning, tilhørende et nyt skaberværk. Ikke mindre. Og det er jo vældig interessant i forbifarten. Utrolig stærke udtryk, skriften bruger om det at blive frelst. Nej, det handler så vist ikke om at skifte livssyn, eller få lidt nye meninger. Det handler om at blive født på ny. Kan du tænke dig noget så radikalt som at blive født? Det handler om at dø og opstå med Kristus. Det handler altså om en ny skabning. Vi er tilbage på skabelsens morgen, når Gud nyskabte, og når skaber han på nyt. Og det er jo aldeles utroligt. Så det at blive en kristen, det er noget utroligt radikalt. Og det radikale vil ytre sig i dit og mit liv. Og Paulus skriver det, lad mig gerne få lov at citere det for dig, fra Romerbrevets 6. kapitel. Der siger han det slik i vers 2. Hvis jeg kan finde så langt tilbage. Der er vi. Hvad skal vi da sige? Skal vi fortsætte at synde, så nåden kan blive endda større? Slet ikke. Hvordan kan vi som døde bort fra synden fremdeles leve i den? Du hører, hvad han siger. Hvordan kan vi som døde bort fra synden i Kristus, hvordan kan vi fremdeles leve i den? Og blive en kristen, det er at være færdig med synden. Nej, vi er ikke færdige med synden. Jeg skal sige mere om det. Og alligevel, jo, grundlæggende er vi det. Vi har fået nye herre og nyt livsrum. Vi har forladt syndens livsrum. Det er ikke den, som skal dominere os længere. Og derfor siger Johannes i 1. Johannes 21, der som vi vandrer i lyset, ligesom han har lys, der har vi samfund med hverandre. Og så renser Jesu Guds søns blod fra al synd. Men
Vi er kaldt ind i en ny livssammenhæng. Frelsen betyder rett og slett opbrud fra denne verden. Når jeg kørte, når han der fromme karen, som sitter på første bænk, han pludselig stod der utenfor med bilen, så fik jeg småtravelt med at pakke sammen. Jeg satt og læste korrektur på en bok, som gjennomgår i andagter hele Andre Mosebok. Og Andre Mosebok er spændende. De er slaver i Egypt, og så bliver de Herrens frigjorte. Og det er et vidunderligt billede på det, som sker, når et menneske bliver frelst. Du og jeg var fanget i syndens Egypt. Vi gjorde det, som farao ville. Vi stilte op på hans præmisser, og så kom den hellige ånd og førte os ind i en helt ny livssammenhæng. Tak og farvel til Egypt og farao, til synden og djævlen, som de er billeder på, ikke sandt? Jeg er hjemmehørende i en ny sammenhæng. Og jeg har fundet frem min gamle passer, og så har jeg haft det gøy og trukket runde linjer. Dette billede er interessant. Se godt på det. Den gamle æon, aion, det er græsk, og det betyder verden eller tidsalder. Du er født ind i den gamle tidsalder, syndens, dødens og djævelens tidsalder. Og læg mærke til, den bryder ind ved syndefaldet. Fra syndefaldet af, så er verden under djævelens magt, og synden herjer. Der er vi alle sammen. Det er Adams bitre arv til dig og mig. Indtil på Golgata, det nye rige, den nye verden, bryder ind. Guds rige går i land i den gamle verden, etablerer brohodet gennem Kristi opstandelse, og fra pinsedag af, så er Guds rige i fuld vækst. Det er åndens og nådens og frelsens og livets rige. Det er Guds rige. Og det der, som skete, når du blev frelst, det var, at du forlod syndens og dødens rige og flyttede ind i Guds rige, min ven. Paulus siger det i Efeserne 2:6. Vi blev rejst op med ham og sat med ham i himlen i Kristus Jesus. I troen på Jesus har du fået himmeladresse. Du er himmelborger. Det er dit egentlige hjemland. Men læg mærke til overlappingen. Den gamle tidsalder står helt til Jesus kommer igen. Og så længe vil du og jeg være nødt til at bale med djævlen og synden og døden. Vi er fri fra dem, men de prøver fortvilet at hente os tilbage og igen tage os ind under sit herredømme. For djævlen orker ikke tanken på, at ikke du skal gå fortabt sammen med ham. Han skal have så mange med sig til helvede som muligt. Og derfor gør han, hvad han kan for at angribe alle Guds barn og for at prøve at dra dem tilbage under sin magt. Men der du holder dig til Jesus, der er du hjemmehørende i Guds rige, og der lykkes han ikke. Og det er nådens under op igen med historien, at Gud har været mægtig til om igen at bevare små, hjælpeløse mennesker i sit samfund, trods djævelens angreb. Og så har han holdt dem fast, indtil de nåede frem til hans evige rige. Og en dag skal de opstå med Kristus i hans evige herlighed. Husk, hvor du hører til. Se godt på den tegning. Du er hjemmehørende i den nye æon, i den nye verden. Der står i Matthæus 28, se, jeg er med der til æonernes ende. Og det er oversat til verdens ende. Det kunne også have været oversat til tidsaldrenes ende. Æon, en vældig lang tid, en evighed. Og det er det, vi ejer i Kristus. En ny virkelighed, en evig salighed. Der er særligt 2 fristelser, som altid truer templets renhed. I den gamle pagt og i den nye pagt. Og det er henholdsvis hor og afgudstyrkelse. Og hvis du slår op i 1. Korintherbrev 6:18, så læs med mig kapitel 6, vers 18. Hold der langt borte fra hor. Og hvis du ser over i kapitel 10, vers 14, kapitel 10, vers 14. Derfor, mine kære, hold der langt borte fra afgudstyrkelse. Der er 2 synder, Paulus tager op her vældig konkret i den del af 1. Korintherbrev. Det er hor og afgudstyrkelse. Og det er ikke tilfældigt. For det bekræfter sig op igen i historien. Der er mange ting, som er yder og går, som er synd. Men disse 2 syndene synes at være de, som dominerer. Og der er ikke noget nyt under solen. Ikke i Korint, ikke i Arendal. Læs det gamle testamente. Hvad var det, som var problemet med en gang Israel havde sluttet pagt med Herren ved Sinai? Der dyrkede de guldkalven. Og der står, de stod op for at lege. Og den legen, den var absolut seksuel, det kan du være helt sikker på. Det drejede sig om hor, ret og slet. Og Gud bliver vred,
og Moses bliver rasende, og han må ned og bede for folket, for Gud vil udrydde det på grund af deres afgudstyrkelse og deres hor. Når Biliam har prøvet at velsigne Israel, eller forbande Israel og ikke klare det, fordi Gud bare giver ham velsignelsesord, så bliver kongen af Moab så sint på ham, at han tager fra ham lønnen. Han får ingen penge. Men før han drar, så giver Biliam ham et godt råd, som bliver skæbnesvangert. For Biliam siger til kongen af Moab, send de vakre moabitiske kvinder ind blandt israelittene, så skal du bare se. Og ganske rigtigt, de biter ret på, og så er de i fuld gang med at dyrke Moabs Gud og drive hor med de moabitiske kvinder. Og igen rammer Herrens dom Israels lejr. Hvad er det, som er problemet på Karmels fjeld, 1. kongebog 18? Det er Baal. Det er det valget står mellem, vil der dyrke Baal eller Herren? Hold op og hold det til begge sider. Nu får der at vælge. Og så svarer Gud med ild, så ingen er i tvivl om, hvem som er Gud. Men hvad er problemet med Baal? Ikke bare er han en afgud, men han dyrkes gennem samleje med Baalspræstene. Og når du læser profeten Hosea, så får du bare gå over svejs. For der står der, at Gud siger til Hosea, gå og gift dig med en horkvinde. Formentlig ikke en vanlig prostitueret. Det kan det være. Men lige gerne en kvinde, som for at være sikker på, at hun skal få barn, har sørget for at gøre det, man gjorde i Israel på den tid. Man gik til Baalspræsten og lagde sig med ham, og havde samleje med ham, for der havde man bare samleje med Baal, og dermed sikrede man, at man blev frugtbar og fødte barn. Hor og afgudstyrkelse, hånd i hånd, op igennem historien, indtil i dag. Der er ikke noget nyt under solen. Det foregår akkurat på samme måde også nu. Og fra en side set må jeg jo sige, at jeg er forundret over, at djævlen er så lidt opfindsom. På den andre side, så tænker jeg ved mig selv, han behøver ikke at være opfindsom, for det lykkes hele tiden. Når du ser alle dem i vort samfund, som dyrker afguder, og alle dem, som driver hor, og kære tid, man anklager kirken for at være sexfikseret. Se Dagbladet. Hvem er det, som er sexfikseret? Og kære tid. Man er så bundet op af det, at man ved, skal man sælge, så må man sælge hor hele tiden, for der køber folk avisen. Hvorfor? Fordi man ved, at folk er svage på dette punkt. Og så er man med til at sprede synden på den måde, ikke sandt? Fristelserne virker. De virkede i den gamle testamentlige tid, de virkede på Paulus tid, og de virker i dag. Vi er midt op i det. Og i Korint er der flere typer hor, som truer menigheden. Det første, Paulus nævner i kapitel 5, det er en mand, som lever med sin fars kone, med sin stedmor. Det er næppe hans kjørtelige mor, men faren har været gift om igen, eller har flere koner, og så er der altså en i menigheden, som lever med sin fars kone. Og Paulus er chokeret. Og hedningen er chokeret. For til og med blandt dem gjorde man ikke slikt. Men i Korint gjorde man sånt. Hvis du går over i kapitel 6, vers 9, der der ikke fører vild, hverken de, som driver hor, de, som dyrker afguder, eller de, som bryder ægteskabet. Hverken mænd, som ligger med mænd, eller som lader sig ligge med. Hverken tyver, grådige, drukkenbolter, spotter eller ransmennesker arve Guds rike. Likekjønnet samliv er ikke noget nyt. Det var svært aktuelt i Korint og på Paulus' tid. Det er ikke noget, man har opfundet i det 21. århundrede. Og endelig i kapitel 6 fra vers 15, så ser du, at der er nogen, som ikke er blevet færdige med den gamle vane fra før de blev frelst. Vers 15. Ved der ikke, at kroppene deres er Kristi lemmer? Skal jeg da tage Kristi lemmer og gøre dem til en hores lemmer? Det må ikke ske. Men det er helt tydeligt, der er altså nogen i menigheden, som har gået på bordellene, og som har fortsat at gå på bordellene. Også efter, at de er blevet frelst. For Gud er jo nådig, er han ikke det? Og vi er jo bare mennesker. Og vi må da få lov at udfolde os lidt, må vi ikke det? Vi ved helt positivt, at den græsk-romerske kulturen var vældig åben for både hor og prostitution. Hvis du har været i Efesos i den gamle ruinbyen, så ser du, at der er fødder, som peger i en bestemt retning på fortøvet. Hele vejen hen igennem. Hvor peger de hen? Til bordellet. Reklame for bordeller, det er ikke noget nyt. Det drev man med i Efesus på Paulus' tid. Han så det, når han rejste omkring. Templerne havde masser af prostituerede. I Efesos var det den store Artemis. Det var en kæmpe afgudskikkelse, en kvinde, med alle de bryster, der var plads til på magen, for at vise, at hun var frugtbarhetens gudinde.
Og hvordan ytrer det sig? Jo, man dyrkede hende ved at gå i templet og ligge med de prostituerede. For der var masser af tempelprostituerede. Både mænd og kvinder. Det er ikke nogen, som er kommet. Det har været der bestandigt. Og en fri græker, han havde en kone for at få barn. Så havde han en løs forbindelse, en kvinde, som han kuste sig med iblandt. Og så havde han en ung gut, som han drev sex med. Ja, for den fineste sex, det var den mellem mænd. Læs Platon. Og hans symposium, hvad er det for noget? Det er voksne mænd og unge gutter, og de går på at have sex med hverandre. Likekjønnet sex er ikke noget, man har fundet på. Det har været der altid. Og i Hellas var det svært almindeligt. Så når Paulus skriver mod dette, så tager de fejl. Ligesom siger, Paulus ved ikke, hvad han snakker om. Han vidste vældig godt, hvad han snakkede om. For akkurat det samme i Korint, som i Norge anno 2024. Der er ikke noget nyt under solen. Og vi er altså ikke kommet længere. Og når man i dag prøver at sige, jamen det Paulus snakker om, det er løse forbindelser. Jamen kære tid, i Hellas har de da ikke løse forbindelser. De har de samme gutter over lang tid. Vi er utrolig naive, hvis vi tror, at vi har skjønt noget, som ikke Paulus har skjønt. Han vidste, hvad det var, for han var midt oppe i det. Og det er helt tydeligt, menigheden har altså problemer med at adressere dette som synd. Og derfor er Paulus nødt til at tage det op, for at hjælpe dem på plads. Vi så sidste gang i slutningen af kapitel 4, at der var nogen i menigheden, som var vældig arrogante. Bliv med mig tilbage i kapitel 4. Hvis du ser i vers 18. Nogen har blåst sig op, fordi de tror, at jeg ikke kommer tilbage til det. Og hvis der ser over i vers 8, men der er allerede så mætte, der er alt blevet rike, der er blevet konger uden os. Ja, var der bare blevet konger, så kunne også vi herske sammen med det. Der findes en del mennesker i menigheden i Korint, som er utrolig arrogante. De kan det. De ved, hvordan det er. Og de er så arrogante og så frigjorte, at de kan altså acceptere, at en mand lever med sin stedmor. Noget, som hverken jøder eller hedninger accepterede. Og Moseloven dømmer det helt klart som synd, som følges af dødsstraf. Så i både den jødiske og den hedenske lejren vidste man, at sådan gør man ikke. Men vi læser fra vers 1 i kapitel 5. Ret udsagt, en hører om hår blandt der, og det er en form, som ikke engang hedningene tåler, nemlig at en mand lever med sin fars kone, og likevel er der stolte. Der burde have kendt sorg og vist bort fra der den, som har gjort dette. For jeg, som er fysisk fraværende, men nærværende i ånden, har alt fældt min dom over den, som har gjort dette, som om jeg selv var til stede. Når der samles i vor Herre Jesu navn, når jeg er til stede i ånden, og vor Herre Jesu kraft er med os, der skal dette menneske overgives til Satan, slik at kroppen hans bliver ødelagt, men ånden kan blive frelst på Herrens dag. Der har sandelig ikke mye at være stolt af. Ved der ikke, at lidt surdej gennemsyrer hele dejgen? Rens ud den gamle surdejgen, så der kan være en ny dejg. Det er jo som usyret brød. For vort påskelam er slagtet Kristus. Så lad os holde højtid. Ikke med gammel surdejg af ondskab og synd, men med renhedens og sandhedens usyrede brød. Derfor sagde jeg, at brevet formentlig er skrevet ret før påske. Lad os holde højtid. Paulus er på vej ind i påsken, og nu bruger han symbolikken fra det jødiske påskemåltid. De, som drog ud af Egypt, havde bare usyret brød, for syret dejg, det var altså et billede på synden. Rens derfor ud alt det, som er syret, og hold højtid som usyret brød, som rene. Ikke give synden rum hos jer. Altså, deres arrogance viser sig også her. De har accepteret synd, som hverken jøder eller hedninger godtager, at en mand lever sammen med sin fars kone. 3. Mosebog 18:8 kan du se, at Moseloven siger nej til dette som en synd. Og tilsvarende altså i det nye testamente, Paulus afviser dette og siger, det er grov synd, og de burde have vist vedkommende fra sig, hvis ikke han lod sig tale til rette. Derfor er Paulus besked klart, sæt ham uden for fællesskabet, indtil han omvender sig. Og lad os mødes i ånden, og så udlevere ham til Satan. Hvad mener han med det? Helt tydeligt, at han altså skal blive ødelagt i kroppen, det vil sige, at han skal blive syg. Det, som ligger bag, er nok, at de siger, vær så god, Satan, du får lov at have med kroppen hans. Og på den måde bliver han ydmyget,
så han omsider kan blive frelst med sin ånd, altså omvende sig og komme tilbage til Jesus. Men synden er så grov, at han kan ikke accepteres i fællesskabet. Han kan ikke leve der, før han omvender sig og kommer på plads. Og Paulus er mest chokeret. En ting er, at manden gør det, men at menigheden ikke reagerer. Det er det største chokket og hans største skuffelse. At folk synder, det ved han. Men at menigheden sitter som tilskuer og til og med applauderer og synes, at dette er helt greit og mener, at de er vældig frie og vældig fromme. Har dere ikke skjønt, hvor det er, siger Paulus? Det går da ikke an. Hvad tænker dere? Nej, de som vil leve i hor, har ingenting i menighedens fællesskab at gøre. Du og jeg kan ikke leve livet for andre. Men, siger Paulus, der hvor mennesker vil leve i synden, der må menigheden sørge for at sætte dem på plads, vers 9. Jeg skrev i brevet til jer, at jeg ikke skal have noget at gøre med folk, som lever i hor. Jeg mente naturligvis ikke alle i denne verden, som driver hor, eller er grådige, eller er ransmænd og afgudstyrkere. Der måtte jeg jo gå ud af verden. Det jeg mente med det, jeg skrev, han har tydeligvis skrevet et brev før altså, var, at der ikke skal omgås en, som kaldes bror, og som likevel lever i hor, eller er grådig, eller som er en afgudstyrker, spotter, drukkenbold eller ransmand. Slike skal der heller ikke spise sammen med. Hvad har jeg med at dømme dem, som står udenfor? Er det ikke dem, som er indenfor, der skal dømme? Dem, som står udenfor, skal Gud dømme. Få da den onde bort fra der, siger det gamle testamente. Menighedstugt. Det er en vanskelig sag. Og det er absolut ikke spøg at være ældste og pastor, når slike ting kommer i menigheden. Det er helt sikkert. Men skriften er vældig klar. Der hvor mennesker ikke vil bryde med synden, der ser vi, okay, der har du ingen plads hos os, før du omvender dig. Jeg ved ikke, hvordan baptisten har haft det, men jeg ved jo, at i gamle dager i den norske kirke, når folk syndede, så blev de stængt ude fra nadverbordet. Det var på den måde, man markerede, at de var ikke hjemmehørende i menighedsfællesskabet. Og i den katolske kirke er det jo det, som ligger i at lyse i band, ikke sandt? Et middelpaven brugte mye i middelalderen over for kejser og konger, han ikke var enig med. Man lyste dem i band, det betyder, alt som hed nadverfejring blev cancelleret. Og det var alvorligt. For det betyder, at man mistede adgangen til Guds nåde, særligt i den katolske kirke. Så derfor så var kongen ildeude, hvis paven lyste ham i band. Der måtte han bare se at komme til rette med paven. Sådan var det. Så dette har været praktiseret forskelligt, men det er helt tydeligt i det nye testamente. Det eneste, som ikke accepteres, det er, at synden får lov at leve i fred. Hvordan der trakterer det, hvordan der møter det, det er sikkert forskelligt. Men der, hvor mennesker vil leve i synd og samtidig være med aktive i menigheden, der kommer skriften og siger, den går ikke. Her må gøres noget. Dermed føres han ind i et andet problem, for det er ikke bare det, at de har accepteret en mand, som lever med sin fars hustru. Men i kapitel 6, så fra vers 1, når en af jer har en sag mod den anden, hvordan kan han da våge at lægge den frem for de uretfærdige og ikke for de hellige? Ved der ikke, at de hellige skal dømme verden? Men når der skal dømme verden, hvorfor duger der ikke til at dømme i småsager? Og så er det altså helt tydeligt, der er nogen i menigheden, som er blevet uvenner i den grad, at de har gået til den verdslige domstolen i Korinth for at få sagen pådømt. Og Paulus er chokeret. Er ikke det her kristne søsken? Og så løber der til hedningene og vil have dem til at afgjøre. Hvorfor tåler der ikke hellere uret? Hvorfor lader der ikke hellere det uretfærdige stå, frem for at tiltvinge der en ret via hedningene? Er det værdige kristne mennesker? Og så har de altså problemer også med det. Og det er i den sammenhæng, at Paulus han så siger det. Det er jo vældig interessant, at vi skal dømme verden. At vi husker i åbenbaringen 20, tusindårsriget. Herren kommer igen med alle sine hellige, og så skal troner rejses, og så skal de herske. Det er helt tydeligt, at her har Paulus også dette perspektiv med sig. Men i den sammenhæng kommer der så igen en generel formaning i kapitel 6 fra vers 9. Ved der ikke, at de, som gør uret, ikke skal arve Guds rike? Det gælder hor afgudstyrkelse, men det gælder mere. Lad der ikke føre vild. Hverken de, som driver hor, de, som dyrker afguder, eller de, som bryder ægteskabet. Hverken mænd, som ligger med mænd, eller som lader sig ligge med. Hverken tyver, grådige, drukkenbolter, spottere eller ransmænd skal arve Guds rike. Nej, vi siger så vist ikke bare nej til ligekønnet ægteskab. Vi siger også nej til tyveri og til hor
og til drukkenbolter og til mennesker, som altså ikke vil lade sig tiltale og omvende. Ransmænd. Nej, siger Paulus, der kan ikke fortsætte at stjæle. Der må begynde at gøre noget nyttigt med hænderne. Efeserne 5. Så Paulus siger klart ifra, der hvor du lever i fred med synden og vil have lov til det, der mister du din del i Guds rige. Det går ikke an at leve i synd og leve med Jesus. Det er som ild og vand. Her må du vælge Baal eller Herren. Og som sagt, homofil praksis var svært vanlig blandt grækere, så dette er ikke noget nyt, og derfor Paulus siger tydeligt fra, at dette er en uacceptabel synd for kristne. Og så sitter folk i forsamlingerne med barn, som lever sådan, og synes, dette er vældig vondt. Ja, naturligvis. Og det er vældig vondt, når du møter det i egen slægt. Selvfølgelig er det det. Det, som er endda værre, det er jo, når folk så siger, jamen, der må vi også mene det samme som dem, og så skifter de mening. Utroligt at se, hvordan biskopper i den norske kirke har skiftet mening. Fra at være helt imod til pludselig at være for. Og det ser du om igen og om igen rundt om i kristne forsamlinger. I går var de tydelige imod, i dag kan de skifte mening. Jeg får en af sønnerne eller døtrene, eller en i familien. Det kan da ikke være det, som styrer din og min tro, er det det? Det må da være Guds ord. Og så er det klart, at det er smertefuldt. Det skjønner jeg også. Og derfor slår vi ikke hånden af dem, for de er barna våre. Og derfor møter vi dem med kærlighed. Men vi accepterer ikke synden. Jeg er i den situation, at jeg har nogen i familien, som ikke lever efter Guds ord. Og jeg elsker dem, men jeg accepterer jo ikke det, de gør. Og derfor prøver jeg at sige til dem, der må se at få gjort noget med dette. Jeg kan ikke tvinge. Jeg kan bare råde og sige fra. Og det er bedst at måtte leve i en sådan situation. Men dermed så mye mere at snakke med Gud om. For det er klart, det bliver et bønneemne. Men for all del, det er Guds ord, som styrer min tro. Det er ikke mine følelser. Og det er ikke familien. Og jeg har lyst til at sige det, for jeg ser så alt for mange eksempler på, at når nogen i familien gør, ja, så pludselig så skifter vi mening. Jamen Guds ord står der uforandret. Og så lad os endelig vise dem omsorg, som har det tøft. Og lad os forstå, at det er tøft at leve livet alene. Enten du er hetero eller homo. Jeg har en søster, som aldrig har været gift. Og hun har taget det som Herrens ledelse. Og det er klart, det er tøft. Men det er lige tøft for en, som er hetero, som for en, som er homo. Og så siger altså Guds ord, nej til sex udenom ægteskabet. Og så siger Guds ord, seksualiteten leves ud i forholdet mellem den ene mand og den ene kvinde i ægteskabet. Læs det gamle og det nye testamente. Derfor skal manden forlade sin far og sin mor og holde sig til sin hustru. Og de to skal være et kød. Siger Jesus i det, han citerer første Mosebog. Og fastholder, at ægteskabet er mellem en mand og en kvinde. Og derfor siger vi nej til samboerskab. Og derfor siger vi nej til skilsmisse. Og derfor siger vi nej til ligekønnet ægteskab. Og så sker det. Naturligvis sker det, for vi er mennesker i verden. Og ting sker også, som vi skulle ønske ikke skjedde. Og så er du og jeg nødt til at forholde os til det. Men det betyder ikke, at vi accepterer det. Og være endelig opmærksom på det skille. Vi kan ikke overprøve andres liv på den måde, at vi vil tvinge dem til at gøre noget, eller at vi begynder at leve livet for dem. Men vi kan sige, hvad vi mener. Og så kan vi tage dem ind i vores omsorg og bede for dem. Det er ikke det samme som at acceptere synden. Så her tror jeg, der trænges mye sjælesorg og mye visdom, men lad det endelig være klart. Guds ord står fast. Og Guds ord taler tydeligt. Og det gælder lige mye heteroseksuel hår som homoseksuel hår. For all del. Og i dag, hvor vi har one night stand som ideal i vældig mange kredser, så må vi jo sige, at det er jo aldeles i strid med Guds ord. Og skifte seksualpartner, som du skifter skjorte, jamen det gør kristne mennesker ikke. Og gør de det, så er de ikke kristne længere. Og lad mig gerne føje til, når kristne mennesker sitter og ser på pornografi, jamen så bliver det lige galt for det. Det bliver ikke ret, om det er en kristen, som gør det. Det er synd, ret og slet. Og han kom til mig, en bibelskoleelev for nogle år siden, når jeg havde sagt det, og så sagde, mente du det, sagde han, at det at se på pornografi er synd? Ja, sagde jeg, det mente jeg. Jamen det gør jeg jo hele tiden. Ja, sagde jeg, der må du se for omvendt dig. Det kan ikke du som kristen være bekendt. Se at få slut på det. Høj, der blev han forskrækket. Det har han ikke tænkt på. Guds ord taler om disse ting. Og enten vi liker det eller ej, så er vi nødt til at forholde os til det. Så tag det med dig. Det er kanskje ikke behageligt, men det er sådan ordet taler.
Og jeg indretter mig efter ordet, for jeg ønsker at være en kristen. Og som nyt menneske i Kristus, så er jeg ikke sat til at løbe rundt med en løftet pegefinger og være dyneløfter. Men når jeg bliver klar over, at mennesker lever i strid med Guds ord, så er jeg nødt til at reagere. Og så skal jeg løbe rundt til alle i menigheden, men der får jeg henvende mig der, hvor jeg skal henvende mig til pastor og ældste. Og så får de tage sagen. Og min kone oplevede, at en leder i kristen sammenhæng havde flyttet sammen med en anden. Han havde mistet kone og så flyttede han sammen med en anden. Og dermed så gik hun til de ældste lederne og sagde, at jeg er nødt til at gøre nu, for han havde en lederposition. Nej, de kendte ham ikke så godt. Nej, de kunne ikke sige noget. Mener det, at jeg må sige noget? Ja, de sagde i hvert fald ikke noget. Så Reidun var voksen nok til at gå afsted og sige fra, og der blev forandring. Men det er ansvaret. Vi vil så gerne være med, når solen skinner, og når alle klapper, og alt er glæde. Og så er det jo altså statsministerens problem. Han er ikke bare statsminister den dag, han bliver udnævnt, men også når han får alle de upopulære afgørelser tilbage i ansigtet. Og så er det at være leder i en menighed akkurat det samme. Jeg kan ikke vælge mine sager, jeg er nødt til at tage dem, som kommer. Og jeg må reagere for Guds ord taler. Nogen synes, det er tøft, men læs det Nye Testamente, og du vil se, det står der. Fra 6:12, så tager han op dem, som går på bordel. Sidste delen af kapitel 6 handler om dem, som fortsætter med at gå til bordellene. Og Paulus siger altså, det må ikke ske. Vers 15. Ved der ikke, at kroppene deres er Kristi lemmer? Skal jeg da tage Kristi lemmer og gøre dem til en hures lemmer? Det må ikke ske. Eller ved der ikke, at når nogen holder sig til en hure, bliver de en krop, for det står, at de to skal være en krop. Men den, som holder sig til Kristus, bliver en ånd med ham. Hold der langt borte fra hur. Al synd, som et menneske gør, er uden for kroppen. Den, som driver hur, synder mod sin egen krop. Ellers så foregår synden i møte med de andre. Men her slipper jeg den altså direkte ind i kroppen. Det går ikke an, siger Paulus. Og også det har de altså problemer med i en ung menighed. Hvis du ser i kapitel 6, vers 12. Jeg har lov til alt. Det er tydeligt, at det er et slagord i menigheden i Korint. Vi møter det igen i forbindelse med afgudstyrkelsen. Jeg har lov til alt. Jeg siger Paulus, men ikke alt tjener til det gode. Ikke alt gagner. Og det, som ikke gagner, det må du holde dig langt borte fra. Jeg har 5 minutter til jer. Jeg har lov til alt. Det får dem til at misbruge den kristne friheden. Og husk nu, at være kristen, det er at være fri fra synd. Ikke fri til synd. Syndenes forladelse er ikke det samme som syndenes tilladelse. Alt for mange blander sammen og tror, at jamen Gud er jo nådig. Og jeg har jo hørt det mange gange sagt, ikke mindst til vores katolske søsken, at jeg der går til skrifter, og så kan der bare synde, og så kan der løbe på skrifter, og så er det så greit. Nej, det er det da ikke. Ikke i det hele taget, hverken for katolikker eller baptister eller lutheranere. Ingen af os har blanko fuldmagt til at synde, men alle har vi blanko fuldmagt til at sige nej til synden. Det er det, vi har fået i Kristus. Jeg er færdig med det gamle. Jeg er ny, og derfor lever jeg nyt, og derfor siger jeg ja til at følge Jesus. Den, som ligger med huren, bliver et med hende. Det kan du ikke gøre. Du tilhører Kristus, siger Paulus. Lad det være helt klart, det er du færdig med. Og derfor altså, hold der borte fra hur. Husk, hvem der er tempel for den hellige ånd. Nu har Paulus taget synden ret på. Nu i kapitel 7, så går han over til at vejlede positivt. Nu har han talt om, det en kristen ikke skal gøre, når det gælder hur. Nu taler han, en kristen skal gøre, når det gælder at leve seksuelt. Og læg dig mærke til, hvad han siger. For det første, han selv er tydelig alene, og for ham er det et ideal. Han begrunder det med de sidste tider. Når det gælder det der skrev om, så er det godt for en mand ikke at røre en kvinde. Men for at undgå hur, skal hver mand have sin kone, og hver kvinde sin ægte mand. Manden skal opfylde sin forpligtelse over for kvinden, og hun over for ham. Kvinden rår ikke over sin egen krop, det gør manden. På samme måde rår ikke manden over sin egen krop, det gør kvinden. Der skal ikke nægte hver andre samliv, hvis der ikke er blevet enige om det for en tid, for at leve i bøn. Kom så sammen igen, for at ikke Satan skal sætte afholdenheden deres på prøve. Dette er ment som en tilladelse, ikke som et påbud. Jeg skulle ønske alle var som jeg, men enhver har sin egen nådegave fra Gud, den ene slik, den andre slik. Paulus løfter op det enslige forholdet, der hvor et menneske lever i cølibat og ikke har seksuel omgang. Og han begrunder det længere ud i kapitlet, altså med dette, Herren kommer snart,
og jeg vil ikke, at der skal være belastet, så det er vanskeligt for dig at bryde op, når Herren kommer. Derfor. Men så er han også vældig klar på det. Frem for at drive hår, sørg for at leve sammen i ægteskabet. Find dig en ægtefælle, og så lever du ud din seksualitet, slik at du ikke er nødt til at gå til bordellene, eller til andre steder, hvor man tilbyder sex. Sørg for at leve rent for Guds ansigt. Og så er det vældig interessant, og det er jo værd at mærke sig. Paulus giver vældig tydelig besked om, at du som er ægte mand, du skylder din kone din krop. Og du som er kone, du skylder din mand din krop. Nej, her skal ikke bruges vold, og her skal ikke tiltvinges. Men i frihedens fællesskab mellem de to, så hører seksualiteten til. Og det betyder, at jeg er ikke min egen. Så det handler ikke bare om, hvad jeg vil, men det handler om, hvad den andre vil. Det har vi vel ikke snakket mye om fra kirkens prædikestoler, tror jeg. Men lad det være helt klart, når ægtefællen nægter den andre ægtefællen sex, så synder hun mod Guds ord. For vi tilhører ikke os selv, vi tilhører hverandre. Og det betyder, at vi skylder hverandre at dele seng, ikke bare bord. Gamle Martin Luther, han var vældig praktisk. Han rådede folk til at leve sammen 2 gange i ugen. Det var harde arbejdstider, og der var vel ikke så mye tid til den slags. Men han gav altså helt konkret råd om det. Jeg har ikke tænkt at give nogen råd om det, du kan være helt rolig. Men det er jo lidt morsomt, at han altså er så konkret i sin vejledning for familien eller for ægtefolkene i Wittenberg. De får klar besked om, hvad han mener om det. Og så aner vi vel, hvordan han selv levede sammen med sin Katharina von Bora, tænker jeg. Men lad det ligge. Det Paulus siger, og som er interessant, er altså, derfor gav Gud ægteskabet, for at du der skulle få lov at leve ud din seksualitet, så du ikke var nødt til at løbe andre steder hen og hente det, du ellers ønskede. De skylder hverandre at leve sammen, de to. Og så siger Paulus vældig tydeligt nej til skilsmisse. Vers 10. Til de gifte har jeg dette påbudet, ikke fra mig selv, men fra Herren. En kvinde skal ikke skille sig fra manden sin. Men hvis hun alligevel skiller sig, skal hun leve ugift eller forlige sig med manden, og en mand skal ikke skille sig fra sin kone. Det er et sort punkt i dag. For langt ind i kirken så oplever vi jo, at skilsmisse er blevet almindelig. Og i den unge generation ikke mindst, at man skifter ægtefælle alt for let. Der var nogen, som blev aldeles chokeret, når jeg læste det, Paulus sagde. Men han har sagt det hele vejen. Han har ikke sagt noget andet. Så Paulus er vældig skeptisk til nyt ægteskab, og det har jo kirken været op igennem. Jesus åbner for en mulighed for nyt ægteskab, det er i forbindelse med hor. Når den ene ægtefællen har drevet hor, er den andre ægtefællen fri. Og det er helt tydeligt forudsat, når Jesus siger det, at vedkommende, hvis det er en kvinde, hun er nødt til at gifte sig på nyt, for hvordan skal hun ellers overleve? Hun har ingen til at forsørge sig, og hun er helt afhængig af forsørger. Så der findes en mulig åbning. Der findes en mulighed til skilsmisse hos Paulus. Det er vældig interessant. Det kommer ret efter det, vi læste. Hvis du ser fra vers 12. Til de andre siger jeg, det er mine ord, ikke Herrens. Der som en bror har en kone, som ikke er troende, og hun gerne vil blive hos ham, skal han ikke skille sig fra hende. Og der som en kvinde har en ikke troende mand, og han gerne vil blive hos hende, skal hun ikke skille sig fra manden. For den ikke troende mand bliver regnet som hellig på grund af sin kone, og den ikke troende kvinde bliver regnet som hellig, fordi manden er en troende bror. Ellers ville jo barnet deres være urene, men nu er de hellige. Hvad betyder det? Vi er i en jødisk sammenhæng. Vi er i en sammenhæng, hvor dette med kultisk renhed, det er en stærk virkelighed. Derfor dypper jødene hænder i vand, før de går ind til gudstjenesten. Det har ikke noget med hygiejne at gøre, men det har noget med at rense sig fra urenhed, man har fået på sig undervejs. Så det Paulus taler om her, når han taler om mand og kone og barn som hellige, betyder ikke, at de er kristne. Men det betyder altså, de er ikke kultisk urene, det er ikke umuligt at leve sammen med dem, hvis manden fortsat vil leve sammen med sin kone, efter hun er blevet frelst. Eller hvis konen fortsat vil leve sammen med manden, efter han er blevet frelst, så er det helt i orden, siger Paulus. Du bliver ikke uren af det. Og det drejer sig altså ikke om hjertets urenhed, men den ytre urenhed, som jøder var optaget af. Men samtidig siger han, hvis den vantro ikke vil leve sammen med dig, så er du fri til at gå. Ikke hold på ægteskabet for enhver pris, for det kan koste dig frelsen. Og frelsen er vigtigere end ægteskabet dit. Så i den sammenhæng siger Paulus altså ja til skilsmisse, men det er den ene grunden, han godtager.
ellers er han helt negativ. Og det er vældig interessant. Hos profeten Malaki siger Herren, jeg hater skilsmisse. Det er vel nu, vi har mistet, tror jeg. Det hører jeg aldrig nogen snakke om i dag. Men der er jo grund til at tage det med sig. Jeg har ikke nu behov for at lægge sten til byrden for mennesker, som er skilt. Jeg har heller ikke behov for at lægge sten til byrden for dem, som er skilt og gift igen. Men jeg tror, der skal være klar over, at Bibelen faktisk siger noget. Og det kan betyde, at hvis du er skilt, og hvis du er gift igen, så var der kanskje behov for en syndsbekendelse. Og så står der i min Bibel, at der er en synd, der ikke findes tilgivelse for, og det er at spotte den hellige ånd. Det betyder, at det må være muligt at få tilgivelse her også. Men jeg tror, det er umuligt at skille sig og gifte sig igen 1, 2, 3 letvindt. Der har ikke du læst skriften. For skilsmisse betyder altid smerte. Og jeg har oplevet det i egen familie. Og jeg ved jo, hvor ille det er for os, som står omkring, og ikke mindst for barna i forholdet. Jeg havde hende som elev på Bibelskolen på 70-tallet. Hun var 20 år, pludselig mistede hun håret. Og når jeg begyndte at undersøge, jeg er ganske rigtig, far og mor havde gået fra hverandre. Det gik så ind på hende, at hun mistede håret, ret og slet. Og det er jo det, forældre ikke altid tænker på. Jo, jeg tror, der er situationer, hvor det er bedre, at man går fra hverandre, end at man gør livet til et helvede for hverandre. Men det kan aldrig være letvindt. Der har man ikke skjønt, hvad det drejer sig om. For det er altid smerte. Og det gælder altid mere end de to. Alle os, som står omkring. Men om igen, jeg har ikke behov for at lægge sten til byrden. Og er du i den situation, søg Herrens ansigt og snak med ham om det der. Jeg skal ikke fordømme nogen. Men jeg ser, at skriften er vældig restriktiv. Og det tror jeg, vi bør være. Ikke mindst på egne vegne og i eget ægteskab. Der er det kanskje på tide at drikke kaffe, ret og slet. For nu er klokken godt. Vi har brugt 3 kvarter. Vi begynder igen 5 minutter over 8. Gang, så holder de på at svette mig ud denne gangen. Det er vældig bra. Så nu må jeg kaste jakker. Sidste gang angrede jeg bittert, at jeg ikke havde den med mig. Hvad sagde du? Ja, det er det. Det er det. Jeg skjønner det. Det er vældig bra. Ja, dette er kraftig kost. Jeg skjønner det. Og jeg skjønner, hvis folk reagerer, og samtidig så tænker jeg, det er vel også et udtryk for, at vi er kommet i et samfund, som er kommet vældig langt bort fra det, som i gamle dager var helt selvsagt, nemlig kristen etik. Og jeg har jo lyst til at sige det, foreningen Fri, som står bag Pride, den har et udtalt formål, og det er at blive kvitt alt, som hedder kristen ægteskabsetik. Det er det, man ønsker. Vi skal bryde ned alt det, som hedder kristen ægteskabstænkning, for det ønsker vi ikke. Og derfor ser du, at der løbes stormløb mod alt det, som Paulus siger, og mod det, skriften siger om samliv. Med det bemodige resultat, at vi får en barne- og ungdomsgeneration, som kommer til at vokse op fuldstændig forvirret i hovedet. Hvad slags køn er jeg? Et af de 70 køn, som er mulige. Og er jeg gut, eller er jeg jente? Og bliver så mye rot og så mye elendighed. Så det er virkelig noget at bede om, at vi må blive kvitt det der. For det ødelægger så mange menneskeliv. Guds vilje er god. Det er vigtigt at være klar over. Paulus har altså talt om dette med at være ægte folk. Han har talt om dette med der, hvor der er vantro ægtefælle. Og det munder ud i et langt afsnit i kapitel 7, hvor han ender i en understrækning af dette. Bliv i det kald, du var i, da du blev kaldt. Altså at blive en kristen er at blive ny, men i de samme omgivelser, og gerne i den samme job og i den samme ægtestand. Så nu er nyt, og nu er slet ikke nyt. Det nye skal leves ud midt i det gamle. Og i den sammenhæng siger han noget, som jeg tror er vældig værd at tage med sig, hvis du ser i kapitel 7, vers 23. For der har vi en udfordring, som mange bliver bundet i. Der er købt og prisen betalt, så bliv ikke slaver af mennesker. Bliv ikke slaver af mennesker. Det er vældig let at blive slave af mennesker. Og nogle af der sitter sikkert og ser på dette med Guds øje i TV2 om dagen.
Og jeg tænker på, hvordan også i kristne sammenhænger magtmisbrug forekommer, så mennesker fører sig aldeles af vejen. Så bliv ikke menneskers træl, det er Kristus, det tilhører. Og det er vigtigt at være klar over, så det er han og hans ord, som sætter retningen for mig. Menneskelige profeter, de må altid prøves på skriften, for det er mye rart. Og det er pudsigt, hvor fromt et menneske kan blive for at få magt over andre mennesker. Og der er der fare på færre. Så derfor er det nyttigt at have en pastor, derfor er det nyttigt at have det ældste råd, derfor er det nyttigt, at vi er mange sammen, som styrer, at det ikke er én. For det fører vældig fort fejl af stedet. Det er bare sådan det. Okay, vi går videre, og sidste del af kapitel 7 bruger vi ikke tid på. Der er Paulus optaget enten af de to, som er forlovet, eller af faren, som har en ugift datter. Og der råder han altså ud fra dette, at vi lever i de sidste tider til, om muligt at lade datteren være ugift, eller at lade være at gifte sig med kæresten. Men hvis driftslivet er for stærkt, sørg for at få dem placeret i et ægteskab, så de får mulighed til at leve det ud, og så ikke de ødelægges. Paulus er vældig nøgtern, når det gælder dette, for han lever selv alene, og jeg tror, han synes, det har været vældig greit, at vi alle gjorde det. Jeg er jo taknemmelig for, at ikke alle har gjort det, for der har det ikke jeg blivet til. Så jeg ser jo, at akkurat der har han nok tendens til at blive lidt ensidig, men det har altså med det at gøre. Han ser sig selv i de sidste tider og venter, at Herren skal komme, og der begrunder han det ud fra det, fordi den, som er alene, kommer lettere igennem en trængselstid, end den, som har ansvar for kone og barn. Ikke sandt? Det er jo tankegangen. Vi går over i kapitel 8 og tager en ny runde med en anden synd. For det handler altså ikke bare om ægteskab. Den andre store fristelsen, nævnte jeg, det er afgudsdyrkelsen. Og den møder du fra kapitel 8 og frem til kapitel 10. Og i Korint er det naturligvis vældig konkret. For i Korint er der masser af templer for alle disse forskellige græske og romerske guder, egyptiske guder, som er inkorporeret. Så der er et helt pantheon af forskellige guder, som det går an at tilbede. Og der er på en måde ingen grænser, man kan gå til den ene og til den andre. Og mange af disse guder er jo skytsguder, slik at det yrke har den gud, og det yrke har den gud, og det yrke har den gud. Og i den sammenhæng, så ved vi jo, at disse forskellige yrkesgrupperne har det ikke bare hver sin gud, men de havde også sine årlige fester, da de mødtes i templet, da de havde måltid, da de havde sex, og da de dyrkede sin gud som en del af dette og eje gudens velbehag over yrket sit. Så jeg tror ikke, vi kan forestille os, hvor krævende det var for dem, som blev frelst i Korint, og skulle leve videre som kristne midt i dette miljø, og med alle disse bindinger. Der skulle nu til at skære over og frigøre sig og våge at stå alene. Og dermed er det klart, ikke bare når det gælder hor, men også når det gælder afgudsdyrkelse, så er det en ganske udfordrende situation, disse kristne har bragt sig selv i ved at tage imod Jesus. Og det siger jo nu om evangelisk gennemslagskraft, at de i det hele taget har gjort det. Men altså så også skulle leve i dette dag efter dag. Nej, det har ikke været enkelt. Og det er jo altså dette, Paulus nu prøver at hjælpe dem med, når han i kapitel 8, 9 og 10 snakker med dem om afgudsdyrkelsen. Og det starter med et vældig konkret spørgsmål, kapitel 8, vers 1. Når det gælder kødt, som har været offret til kun afgudene, er det nok slik, at vi alle har kundskab, men kundskab gør hovmodig. Det er kærligheden, som bygger op. Om nogen mener at have forstået noget, der har han endnu ikke forstået det, slik han burde. Men den, som elsker Gud, er kendt af ham. Når det gælder det at spise slike afgudsoffer, ved vi, at det ikke findes nogen afgud i verden, og ingen Gud uden en. Det findes nok såkaldte guder i himlen eller på jorden. Ja, det er mange guder og mange herrer, men for os er det én Gud, vor far. Alt er fra ham, og til ham er vi skabt. Og det er én Herre, Jesus Kristus. Alt er til ved ham, og ved ham lever vi. Men ikke alle har denne kundskaben. Nogen spiser fortsat dette køttet som afgudsoffer, fordi de plejede at dyrke afguder. Så bliver deres samvittighed skitne til, fordi den er svag. Der er nogen, som er vældig kloge i menigheden i Korint. Og de ved, at afguder findes ikke, og der kan de spise hvad som helst. Jamen det er ikke alle, som er fri fra det, de kom fra i den grad, at de er i stand til det uden at opfatte, at nu dyrker jeg afguden i det, jeg spiser. For det var jo der, han altid dyrkede afguden før. Og derfor må Paulus sige til de, som er så kloge,
Det er vigtigere med kærlighed end med kundskab. Det hænder, at du og jeg ved ting, som de andre ikke er lige bevidst. Og det hænder, at du og jeg skal tage hensyn til dem og sige nej til noget, som vi i og for sig kunne sige ja til, for ikke at såre de andre og for ikke at føre dem til fald. Og det er det drejer sig om i Korint. Nogle brødre og søstre er så vældig kloge. Det er ikke kundskaben, men kærligheden, som bygger op. Hensynet til de svage er det vigtige. Og det er det, Paulus påpeger her i kapitel 8. Lad ikke trangen til at skulle demonstrere egen frihed overkøre de andre, som er svagere end dig, og som ikke er kommet så langt, som du er. Lad os vise det hensyn, at vi drar alle med os, og at vi er gode mod dem, for hvem samvittigheden er vældig sår, og der skal så lite til, før den bliver såret. Her er det vigtigt at være klar over, tror jeg, at vores situation er ganske anderledes. Vi er ikke optaget, når vi går på til køttdisken, enten det nu er hos det ene eller det andre købmandsfirma, om det er afgiftsofferkødt. Vi reagerer lidt på, at nogen har så vældig travlt med at acceptere muslimsk slagteskik i Norge, at de henter ind muslimske sådan præster eller imamer til at bede for køttet eller velsigne det. Er det nødvendigt i Norge? Men altså, dette er en problematik, som er nok så fjern fra os. Og der findes en hensyntagen, som jeg tror, du ikke skal tage. Jeg tænker på sørlandspietismen. Min kone var vokset op i den. Det var synd at fiske om søndagen, det var synd at plukke bær, det var synd dit, og det var synd dat, og det var synd dit, og det var synd dat. Og så hentede det, at vi ikke ville gøre, fordi vi ikke ville såre forældre og mennesker omkring os, fordi vi skønte jo, at det var ikke god tone at gøre siden. Nu skal du få en god historie. Jeg havde en far, som voksede op i et hjem, hvor min bedstefar, han var ikke frelst. Han jobbede i som bud i en købmandsforretning i Kalundborg. Han og kammeraten, når de kom til lørdagen og havde fået lønningsposen, så gik de på kro og drak, og så spilte de kort. Og så hentede det, at lønningsposen var ganske slunken, når de kom hjem. I hans hjem, heldigvis havde han en mor, min far, som havde lidt penge med ind i ægteskabet, så hun sørgede for at købe et lille brug uden for byen, så min bedstefar kom ud af det miljø og blev færdig med det. Men derfor tålte min far ikke spillekort. Han elskede at spille svartepær, han elskede at spille ludo, men spillekort, det var selve synden. Og det forstod jeg jo ud fra hans opvækst. Så kom vores sønner hjem fra en fødselsdag, en gyttefødselsdag med hver sin kortstok. Og der så Redun og jeg på hverandre, og så sagde jeg til hende, pap er pap, og hun så på mig, og hun sagde, pap er pap. Og så sagde vi ingenting, så sagde vi til guttene, vær så god. Så vi spilte spardam og havde det vældig hyggeligt, og der var ikke penge i billedet, og der var ikke synd i billedet. Men vi sagde til guttene, når far kommer, så lægger der væk kortstokken. For ham er den negativ. Jamen det skønte det. Så når far kom, så var den ikke synlig. Men vi overførte altså ikke hans problemer til næste generation, for de manglede forudsætninger for at forstå, hvorfor i alverden det skulle være galt at bruge den slags kort frem for svartepærkort. Jeg tror, det er vigtigt, at vi skelner mellem anstød. Anstød, det er det, som kan føre en bror til fald. Det, at du spiller med spillekort, eller at du plukker bær om søndagen, det kan kanskje irritere naboen, men det fører ham næppe til fald, og det fører ham næppe bort fra troen. Men det kan være, at han føler sig vældig god i forhold til dig, og synes, du er en stor synder. Du skal få en historie til. Det var på Flekkerøya. Flekkerøya har jo været et lukket samfund helt til det fik tunnel. Og så var der flyttet ind nogle indvandrere, og en af dem, hun var alene mor med 5 barn. Og jobbede hele ugen for at holde hjemme sammen, og når søndagen kom, måtte hun vaske klæder for alle 5 plus sig selv. Og så gik hun ud og hængte optøjet, eller klæderne på snoren. Så gik der en halv time, så bankede det på døren. Når hun åbnede, stod der en dame fra Flekkerøya udenfor og sagde, på Flekkerøya så hænger vi ikke optøjet om søndagen. Og damen for ud og hentede net alt vasketøjet og tog det ind. Så gik der en halv time, så bankede det på døren igen. Så stod samme damen udenfor og sagde, på Flekkerøya tager vi ind klædsklyben om søndagen. Og der måtte hun ud og hente dem over. Ja, ikke et vondt ord om folk på Flekkerøya. Jeg har vældig sans for dem, og er gode venner med mange af dem. Og jeg tror, det der er en laget historie, men du skønner pointet. Det hænder, at vi gør ting store, som ikke er det. Det er vældig interessant. Jeg ved ikke, om du er klar over det. Men du finder altså ingen steder i det nye testamente, hvor det tredje bud, sådan som lutheranerne tæller dem, er fornyet.
Alle de andre 9 bud er fornyet i Paulus formaninger og i bergprækenen. Men budet om helligdagen finder du ingen steder i Det Nye Testamente. Og det ser du jo, for vi fejrer jo ikke sabbat. Vi fejrer jo søndag. Så vi har jo forladt det budet. For sabbatsbudet, det er om den 7. dag, ikke sandt? På den 7. dag hvilte Gud. Hvilken dag var det? Det var lørdagen. Så vores venner, adventisterne, har et point i så henseende, at hvis du først skal fejre, så er det egentlig sabbaten, som skal fejres. Men den kristne menighed, den ældste menighed, de var altså ubundet af sabbatsbudet, og derfor fejrer de Kristi opstandelse, ikke lørdagen. Det er jo lidt interessant. Så i 2000 år har vi fejret søndag og ikke sabbat. Netop fordi budet ikke er fornyet. Og det er vældig interessant. Undskyld, at jeg citerer gamle Martin, men jeg våger til hans forklaring til det 3. bud, for han forklarede jo i katekismen alle de 10 budene. Og til det 3. bud, hvad siger Martin Luther der? Vi skal frygte og elske Gud, så vi gerne hører Guds ord og lærer det. Ikke et ord om nu du ikke har lov til. Ikke et ord om forbud, men så vi gerne hører Guds ord. Hensigten, siger Luther, med det 3. bud, det er, at vi skal give plads for Guds ord i livet. Akkurat som Maria. Hun satte sig ned og lyttede til Jesu ord. Det kan du gøre på søndagen. For den sags skyld kunne du gerne gøre det på torsdagen. Det er vældig praktisk, at vi har fælles helligdag og fælles hviledag. Men du kan altså ikke med Bibelen i hånden komme og sige, at du skal holde søndag. For vi har allerede brudt med sabbatsbudet på den måde, når vi fejrer en anden dag, end det gamle testamente snakker om. Og derfor så oplever jeg nok, at en masse af disse gamle Sørlands pietismebudene, du havde, det var menneskebud. Det var ikke Guds bud. Og menneskebud, dem skal du ikke bryde dig om. Guds bud skal du bryde dig om. Så lad os for al del bøje os for Guds bud, men det som er menneskebud, det hiver vi på haven. Og hvis nogen har det sådan, så får de lov til det, men de skal ikke binde andre med det og andre samvittigheder. Så der har du og jeg friheden, og så fejrer vi søndag med glæde og tak for en fridag og for en helligdag, og samles til Guds tjeneste rundt Guds ord og bruger dagen positivt. Jeg var sammen med gode venner i går kveld, og de fortalte mig, at burmeserne i Grimstad, de møder tidligt på bedehuset sitt, og så er de der hele dagen på søndag. De er sammen og har den som fællesskabsdag. Spiser sammen og leker sammen og er på gudstjeneste sammen. Ja, det er en måde at gøre det på, og det er sådan, de er vant til det. Men altså, vigtigt at være klar over, hvad er Guds bud og hvad er menneskebud. Og når det gælder kjøtt, så har næppe du og jeg nogle store problemer. Det havde de i Korint. Jeg skal komme tilbage til vores udfordringer i denne sammenhæng. Men i den sammenhæng også, så sætter Paulus sig selv op som eksempel. Se kapitel 9, vers 1. Er jeg ikke fri? Er jeg ikke apostel? Har jeg ikke set Jesus, vor Herre? Er ikke dere mit værk i Herren? Om jeg ikke er apostel for andre, er jeg det i alle fald for dere. Ja, dere er sejlet på mit apostelkald i Herren. Og derfor vers 4, har ikke også vi ret til at få mat og drikke? Har ikke også vi ret til at have med os en troende søster som ægtefælle, slik som de andre apostlen og Herrens brødre og Kefas? Er det bare jeg og Barnabas, som ikke har retten til at slippe at arbejde? Jo, Paulus har retten, men for sit bare liv, så skal de ikke få lov at støtte ham med 5 øre. Han vil have den friheden. Hans frihed består i, at han ikke tager imod løn. Og læg mærke til begrundelsen, for han har en klar begrundelse for det. Han har afstået for ikke at hindre evangeliet. Og hvorfor det? Hvis du ser ned i kapitel 9, vers 16. Han ved, at han egentlig har ret til det, men vers 16, vi læser fra vers 15. Men jeg har ikke gjort brug af nu af dette. Jeg skriver heller ikke noget for at gøre krav på det. Heller vil jeg dø. Ingen skal tage frem af dette, som jeg er så stolt af. Men det, at jeg forkynder evangeliet, er ikke nu, jeg skryder af. Det ligger på mig som en tvang. Ved mig, om jeg ikke forkynder evangeliet. Gør jeg det frivilligt, har jeg jo krav på løn. Men gør jeg det, fordi jeg må, er det en forvalteropgave, som er betrudt mig. Og hvad er så min løn? Jo, at jeg forkynder evangeliet uden kostnad for nogen, og giver afkald på den ret, som evangeliet giver mig. Paulus er aldeles klar på, at det er greit, at de andre tager imod gaver for at overleve. Men fordi han har et kald direkte fra Herren, og er forvalter for Guds ansigt, så oplever han, at han skal ikke lægge sine barn, sine åndelige barn, til byrde. Han skal tjene dem, det er ikke dem, som skal tjene ham. Og så giver han altså afkald på sin frihed
til at tage imod støtte, fordi han kender, Herren har kaldt mig til dette. Dette er nu jeg må. Det handler ikke om betaling. Det handler om det, jeg får lov til. Og min løn er, at jeg ikke tager imod løn. Selvfølgelig må pastoren have det, han trænger for at leve. Det skulle bare mangle. Og derfor lønner vi vores pastorer og vores ansatte. Selvfølgelig gør vi det. Samtidig så oplever jeg jo i min situation, når jeg er fri som pensionist, at det er nydeligt at kunne få lov at sige, at jeg har fået det for intet, jeg giver det for intet. Det er min frihed. Jeg har alt, jeg trænger. Hvorfor skulle jeg da belaste menigheden i tillæg? Og så er der nogen, som absolut skal betale, men jeg prøver at undgå det. For jeg oplever, at jeg har alt det, jeg trænger. Hvorfor skulle jeg hente det mere ud der? Men her får vi handle efter, som vi har frihed og samvittighed til. Og derfor tænker jeg, ingen skal lade sig binde af andre. Nogen tager honorar, og Gud velsigne dem til det. Det er ikke min vej. Og så har vi forskellige veje at gå. Så Paulus, han bruger altså sig selv som frihedseksempel. Han er fri til at tage, men han er også fri til at lade være. Og for barnas skyld, han skal ikke belaste dem, så lader han være. Og jeg er taknemmelig for, at han kan klare sig alligevel. Han tjener til det, han trænger, og hans løn er altså at gøre det uden løn. Hvad betyder denne forvalteropgaven for ham? Vers 19. Enda jeg er fri og ikke underlagt nogen, har jeg gjort mig til tjener for alle, så jeg kan vinde så mange som muligt. For jøder har jeg været som en jøde for at vinde jøder. For dem, som er under loven, lever jeg som om jeg var under loven for at vinde dem, enda jeg selv ikke er under loven. For dem, som ikke har nogen lov, lever jeg som om jeg var uden lov for at vinde dem, enda jeg ikke er uden lov for Gud, men er bundet af Kristi lov. For de svage er jeg blevet svag for at vinde de svage. For alle er jeg blevet alt for, på alle mulige måder at frelse nogen, men alt gør jeg for evangeliets skyld, så jeg selv kan få del i det. Paulus har én lidenskab, det er Kristus. Han har et kald, at vinde så mange for Jesus som overhovedet muligt. Og så er hans liv ikke bestemt af, hvad han har frihed til, men af den tvang, han er under. Prøver at være alt for alle, så i hvert fald nogen kan blive frelst ved hans tjeneste. Det drejer sig ikke om ham. Det drejer sig om Herren og kaldet og evangeliet. Og ind i den friheden er du og jeg kaldt. Og så er det helt greit, at du får løn og så videre, men det er et vældig godt princip. Jeg er ikke til for mig selv, jeg er til for de andre. Min kristne frihed er ikke en frihed til at gå rundt og demonstrere og se, hvor fri jeg er. Jeg har lov til alt. Min kristne frihed, det er i Kristi spor at være alles tjener. Jeg har mange gange prægt om forholdet mellem mand og kone i Efeserne 5. Og jeg har det sådan, at når jeg præker om det, så begynder jeg altid med mændene. Jeg siger der, mænd, elsk deres hustruer, som Kristus elskede menigheden og gav sig selv for den. Efeserne 5:25. Og når du elsker din kone, som Kristus elskede menigheden, så lægger du livet fladt for hende, så giver du alt. Han gav alt til korsets død. Der var ikke noget igen, når han råbte, det er fuldbragt. Han havde givet hele sig, og så døde han. Og det betyder, der er det vældig enkelt for en kone at give sig til sin mand, når han bare er optaget af én ting og give sig for hende. Ja. Han kom til mig en ung karl og spurgte, jeg er forholdsvis nygift, og jeg ser jo, der står nu om dette med manden er hude. Betyder det, at det er mig, som skal tage alle afgørelserne? Nej, sagde jeg. Det betyder, at du er fri til at lægge livet ned for konen, og det betyder, at du gør aldrig noget uden, når du spørger hende først. Og når du har spurgt, så gør du det, hun siger. Aha. Det var ganske gøy at se ansigtet hans, jeg må nok sige det. Det var vel sat lidt på spidsen, jeg kunne ikke dy mig for at ærte ham lidt. Men pointet er der. Du og jeg er fri til at tjene. Vi er ikke fri til at herske. Og det er der en del tager fejl, både i ægteskab og i menighed. For de får magt, og så bruger de den. Men jeg har jo fået den for at tjene med den. Ikke for at herske med den. Og læg mærke til Kristi eksempel. Han giver alt hele tiden, han tjener. Han er aldrig ude for at herske, han er ude for at tjene. Og så bruger han hele sig til bedste for dig og mig. Og så har vi fået eksemplet, og Paulus siger, det er også mit eksempel, og jeg indretter mig efter det. Friheden til at tjene, ikke til at kræve eller til at herske. Og han ved, hvor mye som står på spil, vers 24-27. Ved der ikke, at på stadion deltager alle i løbet, men bare én for sejrsprisen. Løb der slik, at der vinder den. Alle, som deltager i kamplæggene, må nægte sig alt. De gør det for at vinde en sejrskrans, som visner. Vi får at vinde en, som aldrig visner.
Jeg løber derfor ikke uden at have et mål. Jeg er heller ikke lige nævekæmper, som slår i løse luften. Nej, jeg kæmper mod mig selv og tvinger kroppen til at lystre, for at ikke jeg, som har forkyndt for andre, selv skal komme til kort. Det står om hans frelse. Og så er det så vigtigt for ham, at derfor må han tjene. Det er Herrens vej. Han må gå den, for det er der livet ligger. Fra sit eget eksempel går han videre til Israels eksempel i kapitel 10. Og det er en vemodig historie. Vi læser fra vers 1. Jeg vil, at der skal vide dette, søsken. Vore fædre i ørkenen var alle under skyen, og alle gik det gennem havet. Alle blev døbt til Moses i skyen og i havet, og alle spiste den samme åndelige mat og drak den samme åndelige drik. For de drak af den åndelige klippe, som fulgte dem, og denne klippen var Kristus. Likevel forkastede Gud de fleste af dem, for de blev slået ned der i ørkenen. Disse hændelser er advarende eksempler for os. De skal lære os ikke at have lyst til det onde, slik de havde. Bliv ikke afgudstyrkere slik som nogle af dem, for det står skrevet. Folket satte sig ned for at spise og drikke, og så stod de op for at danse. Lad os heller ikke drive hår, slik som nogle af dem gjorde, så 23.000 mennesker faldt på en dag. Lad os heller ikke sætte Kristus på prøve, slik nogle af dem gjorde, de som blev dræbt af slangene. Vers 11. Det som hentede med dem skulle være til advarsel. Det blev skrevet til retledning for os, og til os er de sidste tider kommet. Derfor må den, som tror han står, passe på, så han ikke falder. Alle vandrede ud af Egypt. 2 kom ind i løftes land af den generation, som gik ud af Egypt. Josva og Kaleb. Alle de andre faldt i ørkenen. 4. Mosebog, kapitel 13 og 14. De kommer frem til grænsen til Kanaan efter 1,5 års ørkenvandring. Det er meningen, at de skal vandre ind. Moses sender ind 12 spejder, og de kommer tilbage, og 10 af dem siger, vi har ikke en chance. Landet er fantastisk, men de er så stærke, vi kommer til at blive dræbt alle sammen. Det går aldrig. 2 har bevaret troen. Der står om Kaleb, han havde en anden ånd. Det havde han. Han havde Guds ånd. Han sagde, Gud giver os det. Han har jo lovet det. Ingen problem. Vi tager dem som en bit brød, for Herren er med os. Nej, det går aldrig. Og så satte de sig ned og gråd hele natten. Og næste dag sagde Gud, de vil ikke ind. Jamen, der skal de slippe. Jeg tvinger ingen. Så de skal få lov at blive i ørkenen, til de er døde. Og så går der altså 38,5 år, før de næste gang får chancen. Og i mellemtiden er hele den generation, som vandret ud af Egypt, de er faldt i ørkenen. Kun Josva og Kaleb er i live. Paulus eksempel er det positive. Han offrer alt for de andres skyld. Israelitternes eksempel er det modsatte. De var så optaget af at berge sig selv, at de mistede livet på det. Og siger Paulus, dette er skrevet som et advarende eksempel for os. Den som står, se til han ikke falder. Det er som er så kloge, at der ved ingen afguder er til, så der kan spise alt. Pas der. At ikke den stoltheden bliver deres fald. Vis hensyn til de svage brødre, og tag der af dem, slik at i stedet for at demonstrere klugskab, så demonstrerer der kærlighed. Og pointet, giv ikke synden rum, vers 12 og 13. Den som står, pas på, så han ikke falder, der har ikke mødt nogen overmenneskelig fristelse. Gud er trofast. Han vil ikke lade der blive fristet over emne. Når der bliver fristet, vil han vise en udvej, slik at der kan holde ud. Gud gør ikke vejen vanskeligere, end han giver kraft til at gå den. Og derfor hold dig til Herren og tjen, i stedet for at kræve, og i stedet for at demonstrere frihed. Og i den sammenhæng siger Paulus altså i vers 14, hold dig langt borte fra afgudstyrkelsen. Du har ikke noget som kristen at gøre, der hvor afgudene er. Det er du færdig med. Dette var vældig konkret, for her lå templerne, her var afgudsoffre måltidene. Hold dig langt borte. Der skal ikke være en del af dette, der hører Kristus til. Og i den sammenhæng bruger han eksemplet med nadveren, med Herrens bord. De kan ikke både gå til underånders bord og til Herrens bord. For bag de underånder findes der, eller bag afgudene findes der nemlig en dæmonisk virkelighed. Djævlen og hans ånder. Og det at dyrke afgudene, det er i virkeligheden at give djævlen rum og slippe ham ind. Og derfor hold der langt borte fra afgudstyrkelsen. Igen dukker slagordet op, hvis du ser ned i vers 23. Jeg har lov til alt, men ikke alt tjener til det gode. Jeg har lov til alt, men ikke alt bygger op. Ingen må søge sit eget bedste, men den andres bedste.
og dermed har du fået loven. Elsk det næste som dig selv. Også i menigheden. Ikke demonstrere frihed, men demonstrere omsorg, godhed og varme. Vi er her for de andre. Livet mit er ikke mit, det er dit. Det er de andres. Det er Herrens først og fremmest. Og så må jeg bruge det med vett og forstand. Jeg har oplevet op gennem livet, at nogen kom og ville overtage livet mit. De ville have mig med som nærmest deres tjener, og der var jeg nødt til at sætte grænser. Jeg kan ikke leve andres liv. Alle må leve sit eget liv. Så her trænges visdom. Men vi er sat til at tjene hverandre, ikke til at herske over hverandre. Og hensynet til den svage er det vigtige. Som sagt, hos os er ikke offerkød noget problem, men afgudene, de findes overalt. Se der omkring. Mennesker løber benene af sig for at tjene penge, for at få karriere, for at opnå den sex, de ønsker. Nogen er så fanget af idræt, at der er ikke plads til andet i livet, der er også en fodbold. Ja, uskyldig. Men når det bliver det eneste, som fylder mig, så bliver det pludselig farligt, for der tager Gud fra mig. Nogen er optaget af magt. Trump, han kommer aldrig til at acceptere et nederlag i nat. Og hvis han bliver nødt til det, så kommer det sikkert til at koste dyrt. Andre mennesker kan tage magten over mig. Her findes der mange afguder. Husk, hvordan nazisterne dyrkede Hitler. Hele det tyske folk blev revet med. I dag løber russerne rundt og tror, at Putin sidder på sandheden. Og tilsvarende i Kina. Og så bliver vi så let menneskers træller, og så dyrker vi dem som guder. Eller det, som kanskje er kirkens store fristelse, vi tilpasser os. Vi gør det, de andre gerne vil, og så undgår vi anstødet. Tilpasningens afgud, bliv som mig, bliv som de andre, ikke skil dig ud, og så har afgudene mange skikkelser. Og jeg tænkte på det, når jeg forberedte mig. Afguds offermåltid, har vi det? Ja, når jeg hører, hvordan en del julebord foregår, og hvordan en del udagerende fester foregår, så tænker jeg ved mig selv, der er ikke langt fra Korint til Arendal. Og nej da, det findes i allerhøjeste grad, også i vores kultur. Og disse, som hver eneste helg drikker sig fra sans og samling og kommer på mandag morgen og skryder, de husker ikke, hvad de har været med på. Det er ikke mye bedre, end det de drev med i Korint. Det er halsløst, og det er vettløst. I den sammenhæng kaldes du og jeg ud af syndens sammenhæng. Jeg siger ikke, at du ikke skal gå på julebord, men kanskje du skal sørge for at gå i tide. Og kanskje du skal være der som et vidne, så længe du er der. Jeg har sikkert nævnt min gode ven, som for længst er hjemme hos Herren, som satt i repræsentantskabet til DNC, og som sagde nej tak til alkohol på middagen, og de spurgte ham, er du religiøs eller er du syg? Og så fik han chance til at aflægge et vidnesbyrd. Enkelt og greit. Vi har mulighederne, og det betyder ikke, at vi skal isolere os, men der er nogle ting, vi ikke er en del af, og der holder vi os borte. I dag, som altid i den kristne historie. Vi skal sammenfatte. Det Paulus vil have sagt her i kapitel 5-10, du er et frit menneske. Hvad er du fri fra? Du er fri fra synden. Hvad er du fri til? Til at leve for Jesus. Det rige liv venter på dig. Jeg har fået lov at leve med Jesus, helt fra jeg som 18-åring overgav mig til Gud. Og det kan jeg bekræfte. Det har været et utroligt liv. Han har velsignet mig langt udover. Og det er så vist ikke det, at jeg har været eksemplarisk bestandig, men han har aldrig slået hånden af mig. Og så har jeg fået lov at opleve rigdommen i de helliges fællesskab, og i det at leve i det kristne liv. En utrolig vandring. Og jeg har ikke kendt mig fattig, fordi der var ting, jeg måtte sige nej til. Tværtimod. Herren har givet så mye mere, end det, som jeg eventuelt gav afkald på. Lad os slutte i kapitel 2 hos Titus. Han har et vældig interessant ord, som vi sjældent hører i dag, men som fortsat står der. Titus 2, vers 14 er det vel. Vi læser fra vers 11. For Guds nåde er blevet åbenbart til frelse for alle mennesker. Den opdrager os til at sige nej til et ugudeligt liv og verdslige lyster, og leve forstandigt, retskaffent og gudfrygtigt i den verden, som nå er, mens vi venter på vort salige håb, at vores store Gud og frelser Kristus Jesus skal komme i herlighed. For Kristus gav sig selv for os, for at løse os ud fra al uret og rense os, så vi kan være hans eget folk, som med iver gør gode gerninger. Der har du dit livsprogram, min ven.
Guds nåde opdrager os til at sige nej til et ugydeligt liv og værtslige lyster og leve forstandigt, retskaffent og gudfrygtigt i denne tid. Det er stort set ikke kristne mennesker, som befolker fængslerne rundt om i verden. Der, hvor de gør det, er det ofte, fordi de bliver forfulgt. Men det er ikke kristne mennesker, som går rundt og slår folk ned og dræber og drikker sig fra sans og samling. Og gør de det, så må du spørge, er de kristne længere? Så Guds nåde opdrager os til at vandre på troens gode vej og bevare os på den måde fra en masse, som ellers ville ødelægge livet vort. Så våg frimodigt og følg Jesus. Hvad var det, han sagde til disciplene? Følg mig. Og jeg var på tur til Leksvik i Trøndelag i helgen og prægte på Fosenhalvøya i snø og kulde og storm. Men fik lov at præke om den store hvide flok på søndag. Hvem er disse? Hvor kommer de fra? Det er de, som kommer ud af den store trængsel og har tvættet sine kjortler og gjort dem hvide i lammets blod. Min ven, renset til at leve nyt sammen med Jesus. Gud velsigne dig, der hvor du er sat. Til at våge og tage livet af Guds hånd og bruge det til hans ære. Lad os bede. Herre Jesus, vi takker dig for det kald, du har givet os. Vi takker dig for den nåden, du har givet os. Og takker dig for den friheden, du har skænket os. Herre, hjælp os til at leve ud friheden, der du har sat os. Med glæde og tak i tjeneste for de andre. Herre, velsign dette fællesskab og denne menighed med mange tjenere, som villigt giver sig selv til bedste for fællesskabet. Byg dit folk iblandt os. Herre, lad dit rige komme. Og se i nåde til de mange, som lever forblindet og bundet af synden. Og sæt dem fri. Herre, kom med vækkelse og frelse over Arendal, over Norge, over folket vort. Vi beder i Jesu navn. Amen. Næste gang, kapitel 11, 12, 13 og 14, det kommer til at handle om tjeneste og nådegaver, om Guds tjeneste. Og vi ses om en uke.